Lidt farligt er det. De er lidt farlige nu. Det er jo sådan nogle fine Hereford kvier, vi har her. Sådan nogle vil jeg slagte, når de var sådan 24 måneder gamle. Så kødet det både har den mørhed, som det har fra kalv, men også er begyndt at få noget marmorering og noget af det voksne dyrs styrke og kraftige smag. Det er noget af det fineste kød. Det sidder jo op langs med ryggraden på hver sin side. Der sidder højrebet. Det er der, vi skærer entrecôter og ribeye steak. I dag der skal vi så lave noget mad af et inderlår, der jo sidder her bagved. Der er sådan en stor, meget fedtfattig kødklump. Så skærer man den på tværs af fibrene. Og det er sådan det klassiske stykke, du bruger til wienerschnitzler. Det er jo så cirka lige her, de får boldpitolen, når de skal slagtes. Bum, siger det. Saltimbocca. Tynde skiver af okse, kalve, tyksteg eller inderlår. Banket ud. Pålagt lufttør skinke, i det her tilfælde spansk pata negra. Og et enkelt salvieblad. Lidt salt, lidt peber. Rullet sammen. Spændt med kødnål. Stegt i olivenolie. Lige før de er færdige, de skal bare vendes i 3 minutters tid. Lige før det er ved at være færdigt. Kast lidt hvidvin på panden. Lad det lige koge op et øjeblik. Fjern kødrullerne. Smid en lille knivspids, fint reven økologisk citronskal på panden. Det er min egen opfindelse, lige at smide den på. Og så en god klasse smør. Man kan også bruge både appelsin og citronskal. Citronen tilfører en smule spids syrlighed, som klæder kødet. Appelsinen tilfører en lidt bredere aromatisk sødme. Saltimbocca springer op i munden. Salto, springe. Bocca, mund. Så har man sådan en fin lille rulle. Salvie, pata negra, tyksteg. Smager godt. Man må tænke på, hvordan det er, man skal forføre og mad forføre. Der kommer den her unge fyr og bare siger, at han har mødt den her fantastiske kvinde, og hvad skal du lave til hende? Og jeg tænker mig at købe det her bøf. Hey, lige et øjeblik. Ved du, at hun elsker rødt kød? Drop det der røde kød. Vi skal over og have noget lammekroner. Nu skal du høre her. Fordi at sådan nogle ting virker, og når de så kommer nogle gange, og der har jeg jo både haft mænd og kvinder, der har fået en god historie med og lavet det gode mad, der så kommer bagefter og bare er, ja! Eller, og så føler man jo, at man har gjort et godt stykke arbejde.